Okay, hej igen. Ham der, han udlagde lige videoen for. Okay, vi starter med lidt hudopgradering. Er det på kinderne? Nej, det er på hele ansigtet. Hele ansigtet? Jamen, det er bare sådan noget, at du bliver brunere. Brunere? Så ligner det, du har været på Gran Canaria. Så kan du bare blære dig med det. Brunere. Ja, mere brun. Ej, hvor skal jeg lægge den her? Okay, så tager jeg den her blender, beauty blender. Den ligger lige her. Ej, hvad hvis min far engang gider sende den ud, så har jeg bare fået det der på ingenting. Det har du alligevel. Det er sådan en her tingedut. Den er mørkere. Sådan. Det var det. Du kunne være rig, kunne jeg høre. Det var bare Tino, stille derude, vi er i gang med et video. Det var en krydde, der væltede. Nå, jeg troede, det var fyrværkeri. For helvede. Tino, stille derude. Okay. Nu skal du have klimakender. Klimmer? Er der klimmer på? Fuck det. Jeg tager bare et eller andet fucked. Og jeg har det mærkeligt her i øjnene. Nu har hun det. Du skal kigge i kameraet for at kigge. Du skal kigge i kameraet for at kigge. Åh, mit øje. Hvad er det for i? Det ved jeg sgu da ikke. Fuck det. Nok fået fyrværkeri i øjet. Så boom. Okay. Der skal ikke noget mega. Nu skal han, hvad nu det hedder? Have sådan, et eller andet fucked på. Han skal have et eller andet sådan øjenskygge på. Ja. Og du skal hverken have, du skal have læbestift på eller øjenskygge. Hvor langt har jeg hovedet? Ej, ikke så langt jo. Jamen, det er ikke sådan noget, man får sådan på øjenbrynene. Det er sådan noget, man får sådan her. Ja, det virker. Okay, det gør vi bare. Hvad er din farve? Lilla. Lilla? Så. Ej, du tager alt for meget. Nej, det er det, man normalt tager på. Ej, hvad hvis du tager det i øjet? Det gør jeg ikke. Jeg er rigtig god til det. Ej, jeg hader dig, hvis du tager det i øjet. Du skal se mig gøre det. Men det er sådan lidt. Ej, flyt dig. Okay. Man kan ikke se dig og gøre det på kamera. Så. Skal man bare lukke øjnene og gå? Ja. Godt. Okay, kun på det ene så. Så ser du bare creme ud. Jeg er ligeglad. Okay. Ej, ikke sådan der. Bare lidt sådan. Okay. Gør det i kameraet. Okay. Jeg kan ikke se, hvad den er. Er der lilla der, Albert? Ja, prøv. Ej, der er lilla på huden også. Luk det på. Luk det. Nej. Åh, det er meget lidt. Du skal kigge i kameraet. Åh, det er tæmpe. Nu skal du have lidt klipklods på. Klipklods, hvad er det? Der står arten på. Det skal du bare være glad for. Er det Elisabeth Arden? Okay. Elisabeth Arden. Ja, hvor skal jeg på? Er det på læben? Nej, det er jo. Hallo, det er endnu mere klitter. Det er sådan klimmer, så er du rigtig klar til nytårsaften. Jeg ligger. Gud, jo ikke har det. Nej, vil du have blå øjenskyg på? Så ligner du mere en dreng. Du ligner en fuck pige. Okay. Jeg ser også grim ud med lille mand. Ja. Elisabeth Arden, jeg hedder Arden. Vi tager bare den her fucking ting. Den her bløder. Bløder? Hvad mener du med bløder? Vil du have grøn eller blå eller hvid på? På hvad? Øjnene. På øjnene? Ikke ind i øjet.
Jeg skal ikke have det på. Oh my freaking god. Så kan du bare have blå på det andet. Turkis. Det minder dig om dit land, selvom det ikke hedder det. Ja, når jeg bare kommer hjem, så siger min morfar, hvad du lavet? Så siger bare, det er bare en mærkelig Esther, der lavede noget mærkeligt. Ej, ikke sådan der. Ej, du ser fin ud. Du ligner en rigtig prinsesse. What? Kan I se, hvor meget... Esther? Mm. Der er to ting, du skal hjælpe mig med. Gets. Det er mascara og det der... sorte noget. Okay, det sorte. Hvor er det der? Klasse ting. Har du brugt mascara? Nej. Skal jeg ikke have mascara på? Jo. Ej, afgøj mig. Åh, fuck. Arden. Arden, så er det A. For hello. Altså, det der er på huden. Du ligner min veninde. Hvad for hun? Tak, ved du ikke, hvad din veninde hed? Nej. Hvor er den der glasting? Eller plastikting. Jeg overgår alligevel heller ikke mere. Ej, hvor er det dum, Arne. Okay. Flyt dig. Okay, din lille kør. Hallo, det er ikke en rigtig sådan... Hallo, du skal tage mascara. Der var den. Den var gennemsigtig, man kunne ikke se den. Okay. Ellers er det bare mig. Okay. Der er jo klemmer på det her blå, jeg har her. Nej. Jo, jeg tog det af for, så kunne jeg se, at det var klemmer. Der er så mascara på. Jeg skal først tage mascara på. Prøv at se, hvordan det ser ud. Se, hvordan det ser ud. Prøv at se. Ja. Jeg skal lige vise kameraet, hvordan det ser ud. Men jeg skal lige have det her på, Anna. Ej, nu er jeg foderen, de er. Hvad gør den? Fuck. Den, man kan ikke se noget. Ej, man kan jo ikke se noget. Den er vildt dårlig. Jeg tager bare den her. Den er rigtig god. Du viser dig aldrig til kameraet. Jamen, det er fordi, at den ikke virker. Så. Kan I se, det var der? Så. Hvornår skal vi slutte videoen? Er det kommet på 10 minutter, eller? Det er ikke sådan en time. En time? Jeg tror, der er ingen, der går ud og se den så. Ah. Næsten. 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 De liker den nok 1000 gange. 1000, det, vi får over 1000 likes, bare fordi jeg er med. Nå, jeg tror lige, jeg havde skudt på. Ha? Ej, fuck, jeg er fuld. Lille Peter Fiskemand. Lille Peter Fiskemand. Fisket fisken, fisk, fisk. Jeg kunne godt. Så dreng. Kan du ham, der spørger Kasper? Han tænker sådan en drengerøv. Ej. Drengerøv. Nu er du klar til fester. Du skal bare have et eller andet kedeligt jakkesæt på. Hvem skal det? Dig? Nej, dig. Skal vi til fest? Vi skal til girl party.
Hvor der kun er piger. Ja. Fordi ja. Jeg er også en pige. Nej, det er sgu da ikke. Ja, det ligner du. Jamen, det er ikke. Okay, vi lader sådan en gang. Hvad så? Du er bare krem, fordi at du ikke kan... Nej, jeg hedder Lisbeth Arden. Hej, jeg hedder Lisbeth Arden. Jeg hedder Lisbeth Arden, og Lisbeth Arden hedder Lisbeth Arden. Lille Peter fiskemand, fisket fisk, fisk, fisk. Vis det nu til Kim Rød. Jeg tror ikke, den får så mange laks. Mm. Det gør den altså. Lige om lidt, så bliver det fest. Okay, nu skal vi til feststarten. Eller Elisabeth. Og like. Husk at like og kommenter og abonner. Det. Okay, nu skal du bare lige filme. Vi får over 30 likes, så at vi laver ny, fordi jeg overgår det. Så vi tager mange likes. Okay. 30.000? 30 likes, fordi jeg overgår ikke at lave en. Hvis den får 30 likes, så laver vi en til. Ja. Okay, men du skal lige filme mig. Ellers er det kedeligt jo. Okay. Woo! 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 Vi danser! I'm sexy, I would know it. Jeg kan sgu ikke se, hvor jeg filmer henne. Jeg ligger den her. Dans nu i baggrunden. Det ligner, du er sindssygt tyk. Okay, Vendi, du går den der vej. Og så gør det den der vej. Vendi, prøv lige at gøre det igen. Og hvis vi gerne vil have, at det her det skal ske igen, så er I nødt til at like, sådan jeg går godt. Nu vil gerne have, I liker. Og, Naja, du skal se den her video, så jeg bliver rigtig glad. Ja, Naja, du skal se den. Og husk, du skal give mig meget sådan. Nej, jeg er stadigvæk blød. Jeg blev tæsket i hovedet. Hvad er der, Esther? Hvad kommer? Hvor er I henne? Ja. Herinde? Ja. Hey, Arden. Filmer I, eller hvad? Ja. Hold da slå.